I den her video, der vil jeg gerne vise jer, hvordan vi strikker Nova-skarf, og nogle af de teknikker, som er anvendt. Men inden vi går i gang, så vil jeg bare lige vise jer her. Her har vi et Nova-skarf, som jeg har strikket til min datter. Derfor er det en lille smule mindre end det, der er blevet beskrevet i opskriften. Nova-skarfet har en i-cord-kant i den ene side, og så har det sådan et lille hulmønster her i den modsatte side. Og alle indtagninger og udtagninger, de ligger her i forbindelse med hulmønstret. Og når vi strikker Nova-skarf, så laver vi sådan nogle små omslag her, altså sådan nogle små huller, og det laver udtagninger, og så kommer der de her hakker her, og her ligger indtagningerne. Og i den sekvens, hvor man gør skarfet bredere, der for hver af de her små hakker, altså sådan et lille hak her, der har man lavet en udtagning, når man er færdig. Så man laver faktisk 3 udtagninger ved at strikke hullerne, og så laver man 2 indtagninger heroppe, hvor man strikker hakket. Når man så har strikket sit skarf bredt nok her, så laver man 3 indtagninger heroppe, så altså stadigvæk 3 huller, men også 3 indtagninger, og det gør, at skarfet ikke bliver bredere. Og når man så skal til at smalle det ind her til sidst, så strikker man 4 indtagninger heroppe, så man har stadigvæk de 3 udtagninger, altså de 3 små omslag her, og så på den pind, hvor man strikker indtagninger, strikker man 4 indtagninger, indtil man igen er færdig hernede, hvor man har det helt smalle. Men nu vil jeg lige prøve at slå nogle masker op til et Nova-skarf, sådan så I kan se, hvordan vi starter op, og hvordan man laver sådan en lille sekvens her. Nu skal jeg til at slå masker op til et Nova-skarf, og det gør jeg ved at slå op. Jeg har 2 forskellige pinde her. Man kan også sagtens strikke på en rundpind. Men nu starter jeg med at slå masker op på min strømpepind her, og jeg slår op ved at bare lægge garnet her ovenpå. Ikke noget med at have bundet nogle knuder eller noget, for det første vi skal lave, det er faktisk sådan en enkelt i-cord pind. Så garnet ligger her ovenpå, og jeg har fat ligesom når man skal til at slå masker op. Og så slår jeg en maske op, og det betyder jo, at jeg har 2 masker liggende her på min pind. Og jeg slår yderligere 3 masker op, så altså de opslåede 5 masker, som vi skal starte med. Og de ligger nu her, og så skal vi strikke en enkelt pind med i-cord. Så jeg tager, min garnende ligger her, og mit garn er her. Og jeg skubber lige alle mine masker hernede i den modsatte ende. Og så tager jeg min garnende. Altså man kan også sagtens skubbe det til den modsatte ende, hvis man har en rund pind. Det er ikke noget problem. Jeg tager min garnende her, og så strikker jeg den første pind ret. Og så har jeg ligesom strikket en i-cord pind, eller sådan en hestetømme. Og det her, sådan der, det er faktisk den første pind fra retsiden. Så fremadrettet, når jeg lige strikker her, mens I kigger på det, så vil når jeg strikker over på den lyse pind, strikker jeg fra retsiden, og når jeg strikker over på den mørke pind, strikker jeg fra vrangsiden. Så nu har jeg strikket den første ret pind, og jeg vender mit arbejde, og jeg skal nu til at tage maskerne af til det, der bliver min i-cord kant, som kommer til at ligge på den her side af arbejdet. Og det gør jeg ved, at jeg har garnet foran min pind. De skal tages af, som hvis det skal strikkes vrang. Så flytter de første 3 masker lidt ligesom, stikker ind i dem, ligesom hvis jeg skulle strikke en vrangmaske. Flytter den over på den modsatte pind, og det gør jeg med de her 3 masker. Så har jeg garnet foran maskerne, strammer til, og så strikker de sidste masker ret. Og vender. Vi er lige sådan i opstartsfasen her, så vi er ikke gået i gang med at lave hulmønstret endnu. Og her på retsiden strikker jeg min masker ret. Og nu er der lige en, der kalder, så nu slukker jeg lige videoen og kommer tilbage om et øjeblik. Jeg kommer nu! Nu skal vi til i gang med at strikke hulmønstret her, som er det, der danner indtagningerne og udtagningerne, den her lille fine hulkant, som er langs den ene side her. Så jeg har strikket min opstart, som I har set, og jeg strikker nu det første stykke af det første hulmønster ved at strikke 2 masker ret. Og så slår jeg om min pind, det er det, der bliver til et hul. Og så strikker jeg de
sidste masker, altså de her I-cord masker, dem strikker jeg også ret. Så vender jeg arbejdet, og igen strikker jeg ved at tage garnet foran her, og flytte de første 3 masker over på pinden, som hvis de skulle strikkes vrang. Foran arbejdet med garnet, stram til, og så omslaget strikker jeg ret, og de sidste masker her, der strikker jeg ret. Vend arbejdet rundt her, og nu strikker vi vores andet omslag ved at strikke 2 ret og et omslag, og de sidste masker her skal strikkes ret. Og vi vender arbejdet igen. Og så den her I-cord kant, den kan godt komme til at se lidt løs ud i starten, men det jævner sig ud efterhånden, som du strikker op over dit arbejde, så vil den lægge sig rigtig pænt. Så den her maske og den her maske af, som hvis den skulle strikkes vrang. Garnet foran her, stram til, og strik ret, omslaget ret, ret, ret. Og vi vender, hvor der er lavet 2 pinde med omslag. Og vi skal lave den sidste, så der kommer ligesom de der 3 små huller. En ret, et omslag, en ret, hele vejen hen her. Sådan der. Så begynder man at kunne se, at I-cord kanten kommer herude siden, og vi får lige så stille en fornemmelse af, hvad det er, vi sidder og strikker her. Så ret vrang løst af, eller vrang af hedder det her. Så ind med I-cord kanten her. De 3 masker taget af, som hvis de skulle strikkes vrang. Garnet er foran pinden. Strammer til. Og strikker de sidste masker ret. Så nu har vi lavet 3 omslag, som er det, der skal til for at strikke en af de der små hakker i siden. De ligger her, og maskeantallet er øget med 3 masker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi startede med 5. Men vi skal jo ikke tage så hurtigt ud, så nu skal vi strikke et par masker ind ved at lukke dem af simpelthen. Så en ret mere, og den første maske over. Det er ligesom at lukke af på normal manér. En ret mere, masken over. Sådan der. Undskyld. Så er der lukket 2 masker af, og jeg strikker de sidste masker ret. Og nu har vi altså strikket den her første lille sekvens, den som laver udtagninger. Den ligger her. I-cord kanten her. 3 små huller og en indtagning. Og det er dem, vi gentager, og det gør det nemt at tælle, fordi hver gang man har sådan en lille en her, så har man strikket en udtagning. Så man kan faktisk, i stedet for at tælle pinden, så kan man bare tælle de her. Og når du sidder og strikker, så kan du også se, har jeg 1 hul, har jeg 2 huller, eller hvor mange er det, jeg har. Du skal have 3, før du tager ind hver gang. Så det var altså lige opstarten her. Nu har jeg strikket et stykke op af mit Nova skarf her. Jeg har lige strikket den pind, hvor vi laver, hvor vi tager masker ind. Så jeg har strikket udtagninger, og som jeg forklarede, da jeg viste skarfet i starten, så kan du faktisk bare tælle de her takker, så kan du se, hvor mange udtagninger du har lavet, hvor langt du er kommet i din opskrift. Så jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så har jeg lavet 7 udtagninger, siden vi startede. Det passer med de 2, 4, 5 masker her, og så ligger der 2, 4, 6, 7. Så det er altså sådan her, det ser ud, og som I kan se, så den her I-cord kant, som vi har her i siden, som til en start så lidt løs ud, det begynder også at rulle rigtig flot op, både på retsiden af arbejdet og på vrangsiden af arbejdet, så på den måde bliver der ikke nogen synlige ret eller vrangside på det her skarf. Jeg håber, at videoen har været der til hjælp, og du må meget gerne sende mig en mail eller skrive en kommentar eller et eller andet, hvis du tænker, at der er
er andet, der ville være dejligt lige at få vist eller forklaret i forhold til det Nova-skaf her. Ellers så må jeg bare have god fornøjelse.